Der er kun én. Der er kun én gnist i skuddet. Der er kun én spids på spydet. Der er kun én Mikkel Hansen. Så kommer Mikkel Hansen. Han kan det! Ja, Mikkel! Et landshold. En kanal. Se EM i herrehåndbold fra den 15. januar på TV2, hele Danmarks hjemmebane. EM håndbold præsenteres i samarbejde med Oddset og Samsung Smart TV.